Endnu en gang velkommen til På Sporet af Uret. Der er jo mange spændende ordsprog derude, så her er programmet, der tester, om det virkelig holder. Mit navn er som altid Nilla, og ved min side står den dejlige Anita. Ja. Jeg er helt klar til at finde et nyt brev nede i postsækken. Ja. Her er et brev fra Morten. Ja, fra Morten. Han skriver, blind høne kan også finde korn. Høne? Ja. Nilla, kender du nogen med høns? Jeg kender så lidt sted ude i skovlueniveau, og til der er sådan nogle små ude. Ja, Nilla. Ja, ja. Venner, romer og landsmænd, lad os så komme til skovlunden. Jamen, afsted med os. Ja. Kom så. Det er godt. Ja, jeg kunne godt se alle de hønse. Dufte, der er nogle fjerkræer. Åh, jeg elsker fugle. Altså, Nita, kan man stole på de der fjerkræer? Jeg synes ja, godt nok, de ser noget. Lidt... Nej, Nita, du kommer til at træde oven i spanden. Lille hønebas. Det er der, vi skal ind. Vi skal da fange en af dem, Nita, og så afprøve vores eksperiment. Og give dem blind for øjnene? Ja, det synes jeg. Godt, okay. Kom, vi skal ind og fange en, du. Nej, se nu den fint. Nej, goddag. Må jeg spørge om noget? Ja. Sådan en høne her, kan den, hvis nu den er blind, ja, kan den så finde korn? Ja, det kan den godt. Så på med den, du. Sådan der, vender den rigtig vej? Ja, den vender rigtig. Nu skal du være vaks. Ja, sådan. Ja, hvad så nu? Jamen, så skal vi jo finde noget, den skal spise. Ja, smule korn her. Ja. Så skal vi prøve at sætte den ned en gang jo, og så se? Jo, vi skal lægge en lille smule korn der. Lad os da prøve. Jamen, så sætter jeg den fri nu og ned. Det er spændende. Så. Nu spiller den død. Det gør jeg også tit. Hvis der er noget, jeg ikke vil, og så spiller jeg også død. Okay. Ja. Spis dog, lille ven. Det ved jeg ikke helt, hvad jeg kunne lade gøre. Nej. Jo, den tog den. Den spiste du så kun lige. Ja. Der sker nej, se nu her. Hvordan kan det være sådan en blind høne her, den kan finde korn? Altså, man regner ikke med, at de har en ret stor lugtesans. Mm. Men deres snæb er jo lidt ligesom vores læber og vores tænder. Mm. Så vi kan jo godt mærke, om det vi har mellem læberne, det er en sten, som er hård og som knaser, når den møder vores tænder. Mm. Eller det er et stykke korn, som er relativt blødere. Så en blind høne kan også finde korn? Ja, det kan de. Altså sagtens. Det er bevist. Ja. Mange tak for hjælpen. Ja, så skal den lukkes, den der. Ja, nu skal vi hjem, og det kan kun gå for langt. Nita? Ja, kære Nilo? Hvad er det? Det er bare mig, der er ved at gro noget hår på brystet, eller sådan noget pelslignende noget. Ja, ja, det er meget normalt, er det ikke? Hvorfor? Det er en kylling. Nita, det er en kylling? Ja, og hvad så? Hvad har du tænkt dig med den kylling? Nilo, jeg har tænkt mig... Det lykkedes jo for os lige før at gøre den høne ganske blind uden at gøre sig mad og give det hætte på, så jeg tænkte, det er det, vi gør med en helt masse høns. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Nej, det går ikke. Vi kunne have tændt styrtende med penge. Jamen, de havde så mange. De ville aldrig opdage, om der var en fra eller til. Jamen, det kunne være så smart. Han opdagede det ikke. Mange tak, fordi I ville se med i dag. Det var ganske hyggeligt. Ja. Vi fandt jo ud af, at den blind høne også kan finde korn. Ja. Så det var også ja, fint. Tak for i dag, ja. Ja. Nilla, du ødelægger min karriere. Jamen, du er benspændende i mit liv. Så kunne de bare løbe rundt omkring her. Hvor skulle du have fået korn fra? Jamen, det kunne vi have fundet.